Vi er ikke typer der venter. Sidder i en herskab, så hygger med bantner. Is i min drink, ligesom lys når der smelter. Helt iskold rundt i byen som december. Så lad os skåle på det. Har en piger på bordet, der vælter rundt på det. Har ikke styr på tiden, skal have et nyt ord. Men hver gang jeg går ud af fucking døren, er der bytur. Ung spiller helt skarpt, du kunne skære dig. Sølv på min tand, lad mig smile til det kamera. 3 syge damer udenfor, som der faner mig. Køber 3 flasker kontant, det er en van jeg har. Og jeg er en værre en, så jeg siger ja, når hun spørger om vi skal være alene. Og hun vil have det helt, og hun vil lave en scene. Men jeg følte det blev for meget, da hun ville have, at jeg skulle tage en sten. Tingene blev for meget for mig, fordi jeg vil have det hele. Jeg ved de kan snakke om mig, men de strammer deres scene. Går så hurtigt, at de er bange for vi ikke kan nå hjem. Men de der fucking dreng, de er så skarpe, de skærer igennem. Kommer ind helt skarp, helt kniv. Jeg kommer ud helt brændt, helt stiv. Vi tager videre i en fart, vi kan ikke blive. For det byen, den skal brænde, så jeg har et liv. De der drenge er kommet, så nu er det helt slut. De der drenge, de er kommet, I skal hente mere sprut. Og hvis de tror, at jeg er en stille gut, så har de sgu nok ikke set mig spille på klub. Jeg kan mærke min dreng, den rammer og stopper. Ikke før byen brænder, siger de, tror jeg døden tager mig. Bror man, jeg er fra fucking Amager. De siger, at de der drenge skal være rollemodeller. Men det er svært, når man meget hellere vil boldmodeller. Så stik mig en drink, 2 eller 3, for natten stopper først, når jeg har taget mine solbriller af.